Bliv ved med at klappe for det næste slammer, som er Emilie, mine damer og herrer. Suicidal. Jeg ved ikke, om det er normalt, men mine ben er sorte. Jeg ved ikke, om det er normalt, men mine ben er sorte og lodne. Så lodne, at jeg kan binde flætninger af hårene. Jeg ved ikke, om det er normalt, men mit spyt er dødbringende. Og til dags dato har ingen overlevet at snave med mig. Jeg sluger fede blågrønne fluer, og jeg har altid appetit på endnu et offer. Jeg ved ikke, om det er normalt, men nogle gange forvandler jeg mig om natten. Jeg forvandler mig til en edderkop. Min krop krymper, nye ben skyder ud. Min sult, mit begær modnes. Jeg går på jagt mellem falmede tøjdyr og bamser og bestiger kroppens bakker under dynen. Min ryg er blå efter den nat, min søster bankede mig med sin sutsko. Jeg ved ikke, om det er normalt, men nogle morgener finder jeg afrevne ben under min seng. Flueben. Flueben, der stadig vrikker med tæerne, og som jeg aldrig ville spise, hvis jeg var menneske. Jeg ved ikke, om det er normalt, men jeg hader edderkopper. Edderkopper med behårede ben, dødbringende snæv og trang til fedladende fluer. Jeg afskyr edderkopper og en berygtet morder blandt spindlere. I nettet dingler mit bedste bytte. Det kunne være min gode ven, Simone, som forsvandt sidste sommer. Jeg ved ikke, om det er normalt, at jeg har gemt det lig, som ligner hende mest, med slanke ben og kruset hår. Når jeg ærer det, kan jeg mærke hendes hud pulsere under min hånd. Jeg putter liget i munden, mærker benene kilde gennem halsen og sluger hende hel. Jeg ved ikke, om det er normalt, men nogle gange forvandler jeg mig om natten. Og hvis du finder en edderkop, der har hængt sig i sit spind, er det mig.